nervepirrende kamp mod Strasbourg, så kunne FC Midtjylland tage det noget mere med ro. Vandt meget sikkert 6-0 samlet med en lille snært af de 3 franske scoringer. Det ene værre end det andet. Men ligesom Osorio virkelig har fundet et godt niveau de seneste uger. Stige over for Kleiber. Billing, Gregovic, 2 enormt fysisk stærke spillere. Simsier til videre. Meget deltagende Philip Billing i det opbyggende spil. Modtager bolden ofte tidligt i opspillet. Ser det også her. Ham, der nærmer sig holdet i Bournemouth. Og man gør det, man åbenbart god nok til at være reserve for Napoli. Og nu er de i Superligaen. Aften. Billing og Napoli blev italiensk mester. Går tilbage i slutningen af maj. Ja, jeg håber ikke, han skal have lige så meget alkohol efter kampen i dag, som det lignede, de fik den aften i Napoli. Men altså, Brøndbys pres ser en lille smule tungt ud. Der er gået 20 minutter i kampen. Kommer ikke rigtig op og stresser. Ja, der var jo 3 mand at sigte efter i feltet, da de havde det her angreb til at starte med. Castillo er hurtigt på fødderne. Frangolino. Osorio ligger modsat. Han har også godt hentet. Chileneren. Det, der jo inden den her runde har været Midtjyllands sprudlende målmaskine. For mere tid, end de havde regnet med, og ikke helt ved, hvad de skal gøre den plads og tid, de får fra Brøndby. 4-0 sejr, og så 2-0'eren torsdags på kunstgræs. Så langt væk. Begovic ikke. Nej, det mister du lidt ved, at Bundgaard er gået fra 9'eren ud som den her højre 10'er. Men generelt så... Det er noget også. Så altså fyldig nedtakt og magasinprogram efterfølgende. Hvor man også kan sende spørgsmål ind til gæsterne. Gør det farligt for Midtjylland. Som viseanfører Stjerne må man godt brokke sig lidt over det. Han får bolden for fødderne. Så skal han derudad. Også et billede. Billing vender rundt. Bande med Castillo. Og et frispark til FC Midtjylland. Det kan godt være en anderledes. Stige bliver angrebet af Tahirovic. Og så kommer Billing og tager den. Simsi er offside. Den samme karantæne, der er de altså meget enige i Brøndby og Midtjylland om, at det er noget forkert noget, det er gang i det. Måned. 20-landsholdet for Bundgaards vedkommende. Ordentlig afslutning på Castillo. Kamp, der måske er ved at åbne sig. Kleiber bliver parkeret. Simsier tager den fra Castillo. Simsier! Og så kan Castillo ikke være så over, at Simsier tager bolden fra ham. En signatur af Adal Simsier, der er i stor form i øjeblikket. Masser af mål, masser af oplæg. Og nu også med en 1-0-scoring i Brøndby. Baglinjen flat ind. Simsier igen. Castillo tager den med armen, ligner det. Og også et frispark. Kæmpe chance til Castillo. Ligner det en rigtig dum uge for Brøndby og Frederik Birk med 3 nederlag i 3 kampe. Fukuda. Bischoff holder selvfølgelig ude på venstre. Spierings får hovedet på, og så er det saksesparks clearing af Castillo. Så kunne jeg måske overveje, der er Adal Simsiers mål. Bischoff ligger til Bischoff. Olofsen igen der. Er der ikke noget fight på Fukuda? For linjedommeren af. Så kom den. Tro på, at de måske kan udrette den helt store skade her til slut. Ja, det er de helt sikkert, Rasmus. Slotte Kleiber. Der var kræfter til
af publikum. Voldsom tackling af Castillo. Koster en advarsel. Ja, det synes jeg også, der spiller ret godt for tiden. Det er jeg nødt til at sige. Det kommer Osorio! Og så er det FC Midtjylland, der måske alligevel regner med det hele. Kæmpe jubel nede hos Thomas Thomasberg. Dækket. Dani Silva får den her. Det er overlegent spillet 3-1. Og så er det slut det her. Brøndby falder totalt sammen efter 2-1-scoringen. Og det her, det er en udligning for Brøndby. Og så 2 mål igen i tillægstiden, jeg skal lov for. Og det holder fortsat stik. En begivenhedsrig uge for FC Midtjylland.